Holy fuck. Det var lidt nøjeren det der. Ingen skade igen. Ingen, legit ingen skade igen. Jeg laver 900 ja. Skade. Ja. Jeg er nok ikke lavet med. Jeg ser ikke nogen. Men det her, det vil jeg så sige, det er et fucking bøse map det her. Ja. I den her game mode, jeg kan virkelig ikke lide det her map. Nej, i den det her kan her jeg ikke. Det var det jeg sagde med det der, jeg kan ved lige det der med. Yay, assault. Oh, nice, dead. Jeg skal nok lade dig brænde ham der. Nice, mand. Okay, 3000 skade. 3000 skade. Okay. Oh my god. Jeg fik 3000.